Nu er julekalenderen for alvor i gang, og endnu en special gæststar har meldt sin ankomst. Den storslåede og fantastiske Gitte Rubæk, der med begrænsede remedier formår at spille en lille vred dame, har gjort sit indtog i afsnit 2. Desværre blev der ikke plads til hende i dette afsnit. Kunne skriftrullen have reddet julen, hvis den ikke var blevet stjålet? Eller havde det krævet Knapp-Rider-agent? Lykkes Grimsnards plan om at ødelægge julen? Eller formår de unge at generobre julens glæde? Hvis de udviklingsstuderende fra Ravnkilde har gennemskuet det hele, hvorfor forstår de andre unge det så ikke? Skyldes det dumhed? Eller burde Lis måske overveje at begynde at undervise? Og hvis den hovedløse gris er så vred, kan man så sige, at den har tabt hovedet? Har Grimsnart ødelagt julen? Eller er det et skalkeskjul, som Rasmus har fundet på for at dække over, at alle pengene er blevet brugt til Jakobs toiletpapir? Følg med i dette afsnit og få svar på alt det, vi ikke ved. Hvad var det nu, Jakob han sagde? Be careful with the headless grease. Kan I skoven og tis? Den runde den hegnende scheisse. Så det skulle være noget med nummer 2. Hvad var det? Ikke noget. Kom nu, vi skal finde en vismand. Kan I ikke også være en vis kvinde? Okay så, vis person. Der er en Schatten. Stop nu med sådan en bangebuks. Vil det hjælpe, hvis jeg fortalte et joke? Nej! Okay. Hvad kalder man en vismandskvindeperson, der holder en fest? En visevært! Den hovedløse gris. Hold nu kæft med de jokes, jeg dør langsomt. Det kommer an på, hvor hurtigt I løber. Der, bogen om nede står her. Måske der står noget om den hovedløse gris. Det her, det skal de andre se. Hey, prøv lige at komme her og høre den her historie om den hovedløse gris. For længe siden var der en meget modbydelig mand, som boede på denne hvide herregård dybt inde i Nørre. Han var en sur, ond og modbydelig mand, der behandlede alle sine medarbejdere ondt. Derefter fik han den straf, at han efter sin død skulle gå igen som den hovedløse gris i de mørke skove i en evig søgen efter sit hoved. Vild historie. Godt det kunne den skrive. Den var fandme uhyggelig. Tror I, vi slår væk? Det tror jeg. Okay, godt. Lad os finde en visperson. Se, der er noget lys derovre. Er du vispersonen? Visperson? Nej, jeg er vist bare en normal vismand. Men hvorledes kan jeg hjælpe jer? Der er Vejnarsen i sin faren. Først var vi ved frøken Ludvigsen, og nu er vi her. Forfærdeligt. Nu kan kun julelysen det kraftigste lys i verden. Julens magiske lys. Med de elregninger håber jeg, det er LED. Og hvordan får man så det lys? I må løse gåden og få svar på skovens hemmelighed. What? Man er ikke vismand for ingenting. Oh shit, it's in Danish. Giv mig lige den der. Når mørket sejrer højtiden bliver hul, så frygt når mørket tror vores trygge jul. I skoven et træ alene står gemt og fjerner alt, der for julen er slemt. Men lyset i træet vil vise vej. Det hule træ redder julen for dig og mig. Hvor kan det være? Maybe it's hidden in a whole tree. Hvem vidste, at tyske udviklingsstudenter fra Ravnkilde kunne være så hjælpsomme? Jakob, få nu lige faret, for I er nogen, der godt snart vil på sommerferie. Ja. Se, der er noget, der lyser. Yes, julen er reddet. Er det nogen? Hallo, hold i kæft! Er det nogen, der har set Gitte Rubæk? Nej, hun var special guest i sidste afsnit. Det er sommer, det er sol, og det er søndag. Det bliver. Det er jo helt varmt i dag. Prøv at se min tage.
Jeg glæder mig så til sommerferie. Der er heller ikke længe til. Vismanden sagde, at lyset vil redde julen. Men hvorfor tror de så stadig det er sommer?